Jeg filmer altså. Nå ja. Nu er det tid til livs tegnebog. Adgang forbudt. Når porten er lukket. Når porten er lukket. Jeg venter bare på min. Nej, det gør du så ikke. Jo, det gør. Se en præst. Men det kan heller ikke blive. Er du præst? Ja, jeg er. Jeg er faktisk præst. Hemmelig præst. Hvornår er jeg det? Skal du have den her? Nej, nu. Nej, og det skal du heller ikke. Jo, jeg skal. Og det er herre og fru Petersen, der er oppe og skændes igen. Nej, det er herre fra Danmark. Herre må fru dit. Herre og fru Danmark. Herre og fru Danmark. Det er herre og fru skænderierne. Der er jo også hjemme hos mig, så hun der fra Rikke, så vil hun tage billeder af vores hænder.